velkommen til Linse Sognegård. Jeg synes simpelthen, det er super, der er så mange, der har mødt op for at se, hvad vi har gået og lavet de sidste 6 uger. Nogle af jer har måske allerede kigget rundt, hvad der er sket. Der er faktisk ikke en krog, vi ikke har været i her under renoveringsarbejdet. Der er ikke et sted, der ikke er malet eller gjort noget ved. Lige i dagens anledning, så har vi den 14. februar, og der er det lige nøjagtigt 4 uger siden, at de gik i gang med at sætte troldtekstplader på gavlvæggen eksempelvis, som vi fik bevilget i 11. time. Når vi har sådan et projekt som det her, så kan det ikke lade sig gøre uden alle de her vi har haft nogle rigtig large kommunefolk. Vi har haft nogle rigtig large håndværkere, som har givet bidrag til, at det her det kan lade sig gøre. Der er en masse, der har ydet en indsats af frivillige. Der er mange, der er kommet med kontante beløb, og det er simpelthen rigtig godt, for det her projekt, det har virkelig trukket søm ud. Det har været knaldhamrende dyrt. Og så har vi ikke engang nået det, vi gerne ville. Køkkenet, det er jo simpelthen blevet, jeg tror, hver husmors drøm i et forsamlingshus. Vi har fået en anretterø, der er kommet 92 komfurer med ovn. 2 store køleskabe, en fryser. Du ser for mig, at her rundt på Langeland er så mange frivillige her nu, der virkelig gør en indsats for at få tingene til at fungere. For det, vi har jo da altid midlerne i kommunen til at gøre tingene, så det er jo glædeligt, at der er så mange frivillige, der har trådt til her i Linse og været med til at sikre, at der fortsat er en sognegård her i Linse. Og det er vi da i hvert fald fra kommunalt side rigtig glade ved, og det er ligesom en fast tradition, der skal fortsætte fra sognegården. Her blev jo i sin tid bygget i forbindelse med kommunesammenlægningen her på øen i 66. Så det er for mig en stor glæde, at der er nogen, der vil overtage det, og vi kan fortsætte. Og jeg vil sige til bestyrelsen, tak for det store iver, I har lagt i arbejdet. Og alle jer frivillige, der har kæmpet her, det er virkelig et flot resultat, og det skal I have tak for. Og jeg håber selvfølgelig, at I vil benytte det fremover både til jeres fester og andre ting, og også når bestyrelsen kalder, når der skal vedligeholdes igen, der er det jo vigtigt, at I møder frem. Alle sammen kan være med til at give dem en hjælpende hånd, så driftomkostningerne bliver så små som muligt. Men jeg vil slutte med at sige tak til jer alle sammen for den kæmpe indsats, I har gjort, og så synes jeg, at vi skulle udbringe træ for et liv for Linse Sognegård. Linse Sognegård, længe leve! Hurra! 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 Et meget stort tillykke til os alle sammen, at vi nu har fået som en fugl fønix næsten helt nye rammer omkring alle de fester og alt det samvær, som vi har i sognet. Jeg havde for en halv times tid siden fornøjelsen af at vandre fra sognekirken til sognegården i dejlig solskin. Det var der noget meget symbolsk i. Den bevægelse fra sognekirken til sognegården. For de 2 ting hænger jo rigtig, rigtig nøje sammen. Og her tænker jeg ikke bare på, at man i forbindelse med dåb og konfirmation og bryllup og nogle gange begravelse går direkte fra kirken og til sognegården. Jeg tænker faktisk også på alle de andre fester. Fordi man i kirken får fundamentet for det liv, vi lever. Det er der, vi hører om, at vi ikke bare er os selv nærmest, men at vi er henvist på hinanden, forpligtet på hinanden, forpligtet på et fællesskab. Det er der, vi hører om, at livet ikke bare er værd at leve, men faktisk også er værd at fejre. Og så skal man jo have et sted at gå hen og leve det fællesskab, og fejre det, og være sammen og feste. Og derfor er bevægelsen fra sognekirke til sognegård virkelig livgivende og positiv. Og det var en stor fornøjelse for mig at gå den tur her for et øjeblik siden. Jeg vil sige stort tillykke til hele sognet her, og forhåbentlig også langt ud over sognet Sydlangeland og resten af Langeland, at vi nu har fået de her fantastiske rammer om alle de fester, om alt det fællesskab, som vi virkelig sammen skal kæmpe for og ville og gøre noget for. Endnu en gang meget, meget stort tillykke. Ikke så meget til sognegården, men til alle os, der hører til både i sognekirke og sognegård. Tillykke.